jeg aner ikke, altså kommer ud med. Jeg ved ikke om det, det må jeg sige. Nej, det fremgår ikke, at man skal gøre det altså ikke. Ja, okay. Så kommer vi det. Hele frafærd. Ej, det er rigtigt. Ja. Nå, så er det gerne bag med Ville. Jamen, jeg sidder bare og tænker lidt over, jeg synes, det er interessant, at på den ene side nævner du, den nævner du, hvad hed han igen, han hed, ham der siger, at det ikke er almindeligt blandt, at man bliver tiltrukket af familie. Ja, Vestermark, ja. Ja. Og på den anden side, så har du det her enormt materiale, der et eller andet sted siger, at det åbenbart er temmelig almindeligt, blandt andet blandt søskende, i nogle perioder og nogle egne af verden. Og for ikke så frygtelig længe siden, jeg kan desværre ikke huske præcis, hvor så en tv-udsendelse, jeg bilder mig ind af det, hvor vi sige, om børn, som søskende, som havde dannet ægteskaber og havde fået børn osv. Ja. Og sådan som jeg husker det, så var det interessant, fordi minimum to af de her ægteskaber, det var blandt par, der ikke vidste, at de var søskende, og først havde fundet ud af det senere. Ja, jeg kender ham til Martin, der har hørt det tilfælde. Og hvor de taler, de bruger argumentet eller udtrykket i den her film, en biologisk tiltrækning ligefrem. Ja. Det er bare interessant nok i det. Jo, altså, nu nævnte jeg den mest Vestermark for fuldstændighed skyld, for at sige, at nogen skal sidde i en forsamling og bekendt med hans teori og diskussion omkring den. Den har jeg altså også bekendt med den. Jeg siger også, at jeg diskuterer den ikke på, fordi jeg synes ikke, at den er relevant. Det er i hvert fald ikke for det, jeg diskuterer. Og med hensyn til det andet der, der er det jo sådan, at de mennesker, der af en eller anden grund er kommet til at gifte sig med hinanden, eller har fået et barn med hinanden, men de må nødvendigvis sige, at de holder af hinanden, ikke? Hvad de formodentlig også gør. Ikke? Men fra de slutter fra disse enkelte tilfælde til, at det generelt skulle være tilfælde, det skal jeg måske være forsigtig med. Der findes et berømt litterært eksempel, vil jeg også sige, en svensk forfatter, der hedder Vestermark. Nej, der er skrevet tre romaner, Jordmånen, Vandslottet og Jordmånen. Per Vestberg, ja. Som handler også om, hvor det gennemgående figur, eller hovedfiguren i hele det der tre fantastisk fascinerende roman, er et søskendeægtisk par, der møder hinanden, føler sig tiltrukket af hinanden, gifter sig med hinanden, og først sådan halvt om halvt finder ud af, at de faktisk er brorsøster. Og det der er sket, når det gennem de tre romaner der. Men det er klart, der er også en dyb og inderlig samhørighed med dem. Det hører man jo fra sådan nogle tilfælde. Ja. Ja, mere kan jeg ikke rigtig sige om det, tror jeg. Men der er vel også, altså nu Vestermark, som jeg ved, talte om tiltrækning, ikke? Seksuel tiltrækning. Ja. Det du taler om med ægteskaber og som bekendt, at de to personer sammen sagde. Nu fordi de sagde, at disse mennesker siger det der, at de har følt sig tiltrukket af hinanden, ikke? Ja, det var mere, at de har fandt det. Det er klart, for de som havde indgået ægteskaber eller parforhold, uden at vide det, fordi de kunne lide hinanden, og som så finder ud af, den ene er, der var også en tredje faktisk, der kommer i tanke om, det var ret interessant, fordi han ved, da han møder den her kvinde, i meget moden alder, møder han den her kvinde, som han ved, at hans søster, som han ikke har kendt hele sit liv, og jeg kan ikke huske, hvordan han så har fået kontakt med hende, og de skal mødes, og så bliver han seksuelt tiltrukket af hende. Og så går han gennem sådan en større skyldfase omkring det, og det er et stort problem. Ja. Og jeg mener, at han i den her film fortæller hende det, og hvor hun på den ene side ikke ønsker at gengælde de følelser, på den anden side ikke sådan vender sig bort i afsky, men bare sådan tydeligt siger, at det er fint nok, det er helt ordentligt, det har ikke noget meget at gøre som sådan. Ja. Altså, jeg kan hurtigt sige, at vi kan fornemme på det, jeg har sagt her. Altså, jeg er jo ikke specialist, jeg er jo ikke psykolog, jeg har ikke bedre forudsætninger, jeg har fået meget, meget dårlige forudsætninger, jeg har bare en forsamling til at udtale om det faktisk ting. Men jeg har også det standpunkt som historiker, og ikke mindst som oldtidshistoriker, at man kan faktisk ikke udtale sig. Der er ikke noget belæg for at udtale os om, hvordan oldtidens mennesker tænkte over det, jo ikke, når de har skrevet et andet. Ikke? Det, jeg fremlægger, det er et materiale, som er betydeligt mere nøgter i sin natur, som viser sig, at man har giftet sig med hinanden. Og så kan man på det grundlag begynde at reflektere over, hvorfor gjorde man det sådan, og hvorfor gjorde man ikke sådan og sådan. Men det er ikke rigtigt til at sige noget om sådan enkelte tilfælde, hvor interessant det ville være. Man kan sige, at det hører til det, det kan sammenlig ved at være historiker, og specielt når beskæftigelsen så fjerne ting, ikke? At man aldrig aldrig kommer ind under huden på de der mennesker der, på samme måde som man ville gøre, som man var samtidshistoriker, kunne gå ud og interviewe dem. Ikke bare, som man gør i den der tv-udsendelse, og siger, hvordan følte de det? Det er et dansk standardspørgsmål, jeg ved, i tv og radio,
Det fik jeg også, da jeg skrev bogen. Hvad følte du, da jeg skrev bogen? Ja, så det er dig. Jeg spørger om, altså, du afviste, at det var brors søskende eller brors søsterægteskab i Egypten. Du sagde, at det var kun blandt grækerne i Egypten.